Altså Tjerni er det. Og Kobiastvili ligger derinde. Der ligger det med Træsø, der kommer mål. Endnu en gang kommer de til baglinjen i Danmarks højre forsvarsside. Og så er resten egentlig relativt nemt for ham her. Det med Træsø målscorer, ligesom han var det mod albanerne i den seneste hjemmekamp. Men opspillet kommer fra nummer 16 af Satiani, som vi ellers har dækket fint op, synes jeg. Han skal ikke have så meget plads foran sig, men her kommer han altså fri efter en nærkamp med Christian Poulsen, som bliver skubbet lidt væk. Flot indlæg. Man må også sige, at der er for mange, der søger bolden af de danske forsvarsspillere her, så det med Trætse får alt for meget plads. Afslut på. Det er tydeligt. Jeg synes ellers, det der har virket fint, det Mit viel Gefühl, schlechte Zuordnung in der Hintermannschaft und Ausgleich. Der eingewechselte Asatiani zum 1:1, der Joker, stark. Und unglücklich aus türkischer Sicht, Rüşti, der Keeper, prallte gegen den Pfosten, konnte aber weiterspielen. Auch ob seiner Behandlungspause wurden über 5 Minuten nachgespielt. Хакидзе, и мяч влетает в ворота Александра Шаховского. Великолепный удар со штрафного нанес Георгий Гахакидзе. И тренер сборной Грузии Гайос Дарсадзе сразу так повернулся к трибунам, как будто что-то желает доказать кому-то сидящему, видимо, в зоне ВИП на самом верху. Ну что ж, действительно великолепный удар, не достал мяч Александр Шавковский. Я думаю, что в принципе... That a little later. That happened just before Georgia's equalizer in the 61st off the free kick. Levan Kobiashvili scoring up high on Shea Given. Things now. Unter Topmüller erkennbar. Demetratze, der Publikumsliebling in Georgien, Dribbelkünstler, vernascht hier ausgerechnet den erfahrensten Schotten David Weir. Und dann wurden im Hampton Park gleich zwei alte Rechnungen beglichen. 1:1, Shota Arveladze. Auch er fühlte sich von Schottlands Trainer Alex McLeish einst bei den Rangers nicht entsprechend gewürdigt. Und Klaus Topmöller hatte seinem Torjäger dieses Tor gewünscht, um die persönliche Schmach vom verlorenen Champions-League-Finale im Hampton Park zu tilgen.
Et regardez les accélérations ukrainiennes, même si Gouzev a perdu la balle. Il reste en position, les Géorgiens avec peut-être une frappe à suivre si on s'ouvre le chemin du but. C'est parti, c'est au fond. Superbe but géorgien. Oh, la catastrophe pour Oleg Blokhin. Superbe but géorgien. C'est signé Shota Arveladze qui avait été accroché à l'entrée des 16m50, qui a réussi à s'extirper du piège que tentaient de lui tendre les Ukrainiens pour frapper enroulé du pied droit. Chovkovski est battu, ça fait un but partout et on est à la 37e minute de cette première période. Il y a tout le travail de l'avancante dos au but, il y a tout le travail. Regardez comment il résiste à la charge de Goussim. Après, il est lucide, il y a la technique, il enroule bien le ballon. Ben ça, c'est à voir pour tous les avant-centres. Hein. Dans un premier temps, dos au but. Après, on s'est débarrassé de son adversaire direct. On regarde le positionnement. Med en aktion. To aktioner. Bliver til en afslutning. Og et mål, desværre. Men det er et flot mål, må vi sige. Og du bliver stiktosset. Ej, jeg bliver tosset. Med kuglepinder det hele. Ja. Men vi har lige sagt det, de må ikke give ham plads. De må ikke give ham plads. Han runder Thomas Graves med alt for nemt. Og får også lov til at tid til at lægge den over til sit venstre ben. Okay, den bliver snittet undervejs og snittet Thomas Sørensen. Men ærgerligt, ærgerligt. Det er muligvis en af deres egne, måske er det Arveladze faktisk, den rammer, og så kan man så diskutere, om målet skal anerkendes, Per. Men det er det bløde, desværre. Georgi Shashiashvili, and he would find the left side behind Gigi Buffon. And what a beautiful goal that was. Shashiashvili with the super sweet strike, and Klaus likes it. Georgia are level. With the world champions too, and maybe in a bit of disbelief. Look at the move here by Shashiashvili. The side who'd already beaten them 5-0 in Georgia. But eventually, Wales cracked. Demands the ball again, does Kinkladze. Tries to chip south, though. That is magnificent. But if